Det er med, for du holder mig. Og så løb med, Victor. Det er godt spillet, det der, HB. Flot, Himmeleo. Vi skal bare have nogen med. Godt kæmpet, Himmeleo. Super. Jeg tror kun, vi skal sige positivt. Og så kan I gå hjem. Ja. Lukas, Jens, hen. Vi er nødt til at sige noget til hinanden. Flot, Mads. Godt følge, det her. Flot, Mads. Ja. Og med to spillere. Ja, det er flot. Så. Godt, Christian. Ej, hvor helvede da.